det er rengøringsekspert Lise Grønhøj. Det jeg sidder med her, det er mit nye yndlingsviskestykke. Det er super lækker mikrofiberkvalitet. Det er helt hvidt. Der er ikke så mange digitaler ved det, men det er allerbedste kvalitet. Og jeg personligt har købt mig fattig i designviskestykker, som ikke har kunnet suge, og som er blevet rigtig krøllet, når jeg har puttet dem i vaskemaskinen. Det her, det er det nyeste, og jeg synes, det er det bedste.